5.000 km på cykel tværs over USA er en kæmpe udfordring og kræver en jernfysik. Den lokale ekstremrytter Morten Kjærsgaard fik tidligere på ugen testet sin form i det nye testcenter på Viborg Katedralskole. I morgen kan du på viborgfolkebad.dk og i Viborg Stift Folkeblad læse, hvordan testen gik og hvordan planerne om at gennemføre verdensårets cykelløb skrider frem. Det var nogle gange udfordringer på at teste min hel kraft. Ja, så nej, vi bor ikke.